du ikke tilfældigvis vegetar? Du ligner en vegetar. Nej. Du spiser kød. Ved du, hvor meget israelske kilder bliver brugt i forhold til palæstinensiske? Det har vi kigget nærmere på. Og vi har også kigget nærmere på, hvorfor det er vigtigt. Prøv at se med her. Så i dag er jeg ligesom ude for at finde ud af, hvor god er pølsevognen egentlig her på Rådhuspladsen. Der står en pølsevogn. Vi skal finde ud af, hvor god den er. Er I veganer tilfældigt? Nej. Nej, okay. Nej, må jeg spørge jer om noget? Er der nogen af jer, der er veganer? Nej. Eller vegetarer? Nej, heller ikke. Må jeg spørge jer om noget? Lidt hurtigt. Er I veganer? Nej. Så har jeg fundet 2 vegetarer. Og må jeg spørge, har I nogensinde spist på den pølsevogn, der er ved Rådhuspladsen? Ikke specifikt. Vil I så sige, at det er faktisk en ganske udmærket pølsevogn? Det er det sikkert, men... Som I kan se, så er der rigtig mange vegetarer om, at det er en ganske udmærket pølsevogn, vi har på Rådhuspladsen. Det giver lige så meget mening at spørge en veganer om kvaliteten af en pølsevogn, som at spørge en israelsk talsperson om Gaza. Men det er, hvad DR gør. Hvad vil I for eksempel sige til, hvis DR kun spurgte russiske talspersoner om krigen i Ukraine? Det er åbenlyst, at hvis man spørger en person, som har en aktie i det, han bliver spurgt om, ja, så får man også et farvet svar. Officielle israelske kilder kom til orde 6 gange oftere end officielle kilder fra Gaza og Palæstina, og 4 gange oftere end Hamas. DR valgte altså at lade den ene part komme til orde i 80% af tilfældene, og tendensen var endda stigende over tid. Civile palæstinensere kom sjældnere til orde i takt med, at deres livsbetingelser blev værre. DR burde have gjort mere for at opsøge palæstinensiske kilder og dække mere retfærdigt.